Bilen bag mig her, det er den nye Hongqi EH7, som er en sedan. SUV'en her, den hedder EHS7, og det er så den nye SUV. De er begge to fra Hongqi, sprit nye, og er nok nogle af de vigtigste og mest spændende elbiler på det danske marked lige nu. EHS7 kommer med enten baghjulstræk eller firehjulstræk, og så har den op til 619 hestekræfter. Og det gør så også, at den kan gå fra 0 til 100 på så hurtigt som 3,9 sekunder. Og så hjælper det også, at den selvfølgelig har 5 års garanti. Lad os tage et kig på fronten. Fronten er selvfølgelig lukket. Det er en elbil, så aerodynamikken den skal være så god som muligt. Det gør man bedst ved en lukket front. Designmæssigt der er den domineret af de her LED-lys, som ligger i bilens bredde, og dermed gør bilen bredere at se på. Så er det klart, at den her kromliste her, den deler klart slægtskab til EHS9, som jo er den store luksus-SUV, som jo allerede kører på de danske veje. Så er det også værd at nævne, at den har et 62 liters frunk, og når vi nu snakker om frunk, så er der den her åbning her på kølerhjelmen. Den er lidt interessant, for den viser faktisk, hvor godt EHS7 er samlet, og hele kvaliteten i bilen, som i øvrigt går igen overalt. Men det her det er et meget godt eksempel. Prøv at se her. Det her det er credit card-testen. Mellemrummet på den her åbning her, delelinjen, som vi kalder den, det er simpelthen den samme hele vejen igennem. Og det er faktisk ret imponerende, at den både er så tynd og så kontinuerlig, fordi at det er jo en klap, der skal åbne og lukke og gerne skal bruge lidt plads. Bagenden, den er domineret af det her 3D LED-lys. Og det her lygtebånd her, det er super karakteristisk. For det første, så kører det vandret hen her og gør bilen bred at se på. Samtidig så har vi de her elementer, der står ret op, og det skaber tyngde på bilens hjul og gør bilen sådan lidt mere muskuløs at se på. Og læg så også lige mærke til, hvor detaljeret det rent faktisk er. Alle de her små elementer, der gør bilen super karakteristisk i sit udtryk, når man kigger på bagenden. Hvis vi så også lige skal tale lidt praktikaliteter, så kan den trække 1500 kg på krogen. Hvis vi åbner her, så ved vi jo, at det er en stor bil, og en stor bil har også brug for meget bagageplads. EHS7, den har 643 liter. I de fleste udgaver kommer EHS7 med det, vi kalder CDC-affjedring. Og det er i bund og grund fjeder, der gør, at du kan indstille bilens affjedring og hårdhed efter ønske og behov. Topmodellen, den kommer med luftaffjedring, og det gør, at du kan indstille den i 6 forskellige trin, og gør, at bilen kan hæve og sænke sig med helt op til 50 mm. Og det gør altså bare, at din affjedring bliver super komfortabel og silkeblød. Vi har jo at gøre med en stor bil, men heldigvis så får EHS7 med det her super avancerede baghjulsstyring. Og det er faktisk helt unikt i den her prisklasse, at man kan få det. Hvad gør det så? Jo, for eksempel når du skal parkere, jamen så kan baghjulene faktisk dreje helt op til 8 grader modsat af forhjulene. Det vil sige sådan her ud, når man for eksempel skal parkere ved langsom fart. Og det gør, at du får en meget bedre venderadius, og dermed også langt nemmere kan parkere. Men det gør også en anden ting, fordi ved høj fart, når man skal skifte vognbane, så skaber det stabilitet. Og det gøres ved, at baghjulene drejer med forhjulene. Nu sagde jeg, at EHS7 var 4,9 meter lang. Det vil sige, at det er en rigtig stor SUV. Hjulene de sidder også langt fra hinanden, fordi den er bygget på en dedikeret elbilsplatform. Og det gør, at udhængene for og bag, de er meget korte. Det gør også en anden ting, nemlig at batteriet det er lagt i midten, sådan så vægtfordelingen er perfekt, når du kører bilen. Sidst, så giver det også mulighed for, at der er rigtig meget plads i kabinen. Kabinen er faktisk blevet gjort endnu større af, at A-stolpen, den sidder så tæt på forhjulet, og så kører helt vejen tilbage til det bagerste af bilen. Så af de 4,9 meter, der har man brugt rigtig meget plads og længde på bilens store kabine. Og derfor så synes jeg også, at vi bare skal starte med at sætte os ind i kabinen og opleve, hvor meget plads der rent faktisk er. Og ja, det er en ganske rummelig og komfortabel kabine. Fordi, prøv at se her, jeg sidder bag mig selv. Jeg er 1,90 meter høj, og prøv at se, hvor meget plads jeg har her. Der er virkelig god plads til at strække sig ud. Jeg kan putte mine fødder
ind under stolen foran mig. Jeg har rigtig god støtte under lårene her, og så i det hele taget, så er de her sofasæder, som jeg vil kalde dem, rigtig godt polstret. En anden ting, der også gør, at den her kabine er ganske komfortabel og har fokus på samme, må man sige, det er, at jeg kan lægge sæderne tilbage. Det giver også en mulighed og fleksibilitet under kørslen. Så har vi midterarmlænen her med aflæggerrum her og klassiske kopholdere her. Derudover så er der faktisk også aflæggerrum, kan du kalde det, heroppe, hvor du kan sætte din mobiltelefon. Og når vi nu snakker om mobiltelefoner, jamen så har du også USB og USB-C udgange her omme bagved i midterkonsollen, der faktisk er så stærke, at du også kan oplade laptops. Og sidst men ikke mindst, så har du sædevarme som standard på alle modeller på bagsæderne. Forsæderne er altså også et behageligt sted at opholde sig. Vi har både sæder med varme, med køling og ikke mindst massage. Derudover så er materialerne i rigtig høj kvalitet overalt her foran. Og så har vi det her meget karakteristiske firkantede rat, kan du næsten kalde det, som faktisk fungerer rigtig godt. Vi har en stor vandret skærm, og så har vi også et head-up display, der gør det sikkert at få de vigtigste informationer under kørslen. I det hele taget så går komfort og teknologi simpelthen bare også i interiøret hånd i hånd. Her har vi en 40 watt trådløs oplader til mobiltelefonen, som også har køling. Derudover så har vi et klimaanlæg, hvor der er fysiske knapper her til at bruge, og samtidig så kan du faktisk styre helt automatisk de her luftdyser, som ligger og kører uafhængigt af hinanden. I det hele taget så er klimaanlægget rigtig avanceret. Den overvåger hele tiden luften udenfor og luften i kabinen og filtrerer pollen og skadelige partikler fra, inden det kommer ind i kabinen. Prikken over i'et, det er selvfølgelig det gode lydsystem. Hongqi EHS7 er udstyret med hele 19 højttalere, der tilsammen yder op til 2200 watt.